Hej folkens derude. I dag vil jeg simpelthen se hvor mange kirsebær jeg kan have i munden. Og jeg derude, der ikke ved hvad kirsebær er, det er sådan nogle her. Det er sådan nogle der slags bær. Så skal vi ikke bare begynde? Og jeg gider ikke at tælle, så I kan bare tælle derude. En. Jeg tæller en i hovedet. Okay. Jeg kunne have alle undtagen 2. Tror jeg i hvert fald. Sådan var det. Ja. Det føles bare som om, at man skal kaste op og spise lidt. Nå folkens. Det var så det for den her video. Jeg ved godt, det blev en lidt kort video, men så kan I gå ind og se mine andre videoer. Det var noget med 8, 6, 2, 3 minutter. Yeah. Bye bye.